Hvad skal vi med Europa? Og hvad er den europæiske drøm anno 2020? Det har jeg sat mig for at finde ud af. For efter et årti præget af krise og opsplitning, er det centrale spørgsmål ikke kun, hvordan det europæiske projekt kommer videre, men også hvad det skal videre mod. Det undersøger jeg i serien Eurotopia. Sammen med markante gæster vil jeg i denne programrække genopdage Europa og formulere visioner for fremtiden. Hvert program afsluttes med, at jeg i fællesskab med gæsterne formulerer visionen som en tese fra fremtidens Europa. På den måde samler serien i alt 10 teser i manifestet Eurotopia. Og i dette program har vi fokus på familien, for den europæiske kernefamilie er i krise og har været det i årtier. Spørgsmålet er, hvordan vi kan genopfinde og styrke familien i det 21. århundrede. Det diskuterer jeg med mine to gæster. Mit navn er Christian Follager. Velkommen til. Og også velkommen til mine to gæster. Karen Lumholdt, journalist og talsperson for Familiepolitisk Netværk. Og Marie Høgh, præst og skribent på Jyllandsposten. Mm-hmm. Hvad skriver du om på Jyllandsposten, Marie? Jeg skriver om alt det, der rører sig, men jeg prøver at skrive om eksistens og om sådan noget som familiepolitik, ja. Om EU-politik, ja. I det hele taget, om værdier, om kristendom, som jo ligesom, det er jo grundlaget under alting, så det prøver jeg også at få lagt ind i de ting, jeg skriver. Ja. Og du har jo en blog, så hvis man er interesseret, så kan man i hvert fald følge med derinde på Jyllandspostens hjemmeside. Og Karen, du er talsperson for Familiepolitisk Netværk. Kunne du sige lidt kort om, hvad er Familiepolitisk Netværk for en organisation? Vi opstod for 6 år siden, fordi vi synes, at børne- og familiedagsordenen ikke var rigtig repræsenteret i dansk politik. Vi er tværpolitiske og forsøger at påvirke de forskellige politiske partier, kommer med forslag til en moderne, visionær familiepolitik. Vi har udviklet sådan 16 konkrete forslag, som er underbygget. En slags white paper, kan man sige, som flere af de politiske partier faktisk har ladet sig inspirere af, heldigvis. Og vi har også været involveret i de her kampagner for minimumsnormeringer, som står på lige nu. Som står på i Danmark i hvert fald. Og det er jo en dagsorden, der fylder rigtig meget i Europa. Og også af den grund, at familien selvfølgelig er det helt centrale for rigtig mange. Jeg har jo inviteret herind for at prøve i fællesskab at formulere også en vision eller flere visioner for Europas familiepolitik eller betydningen af familien for europæerne. Europa har jo gennemlevet en kulturrevolution siden 60'erne. Og familien, kan man sige, er på en måde i opløsning. Og det traditionelle ægteskab er i krise. Flere og flere bliver aldrig gift og lever alene. Blandt dem, der bliver gift, stiger antallet af skilsmisser. Og stadig færre europæere får børn. Hvorfor er familien i krise, Marie? Jamen, det er der mange grunde til, faktisk. Vi kan sige, vi er jo... Vi har aldrig været så uafhængige af hinanden som før. Altså, vi kvinder, vi kan godt klare os selv. Så der er ingen økonomisk, altså en praktisk grund til, at vi nødvendigvis skal blive sammen. Men man kan sige, at åndeligt længes vi jo stadigvæk efter hinanden. Og derfor så finder vi jo hele tiden sammen med andre på kryds og tværs. Men det er jo en af årsagerne. Så er der mange ting, der trækker i os som moderne mennesker. Der er mange ting, vi gerne vil nå. Vi har mange krav til os selv, mange krav til vores familie, mange krav til os. Vores partner. Så der er mange ting, der skal nå sammen, for at vi kan få det liv til at lykkes, som i hvert fald bilder os ind, at vi gerne vil lykkes med det. Og vi har måske også svært ved at acceptere, at tingene og livet og familielivet og alle de gode ønsker, vi har for vores liv, det bare ikke altid går op. Og det er der aldrig gjort. Men vi har en forestilling om mere, tror jeg, nogensinde, at det skal kunne lykkes. Har frigørelsen gjort os for egoistiske? Det har det i hvert fald vist os, at vi kan få lov til at gøre noget, så vi har mulighed for at gøre nogle ting. Men jeg tror, at den opløsning, der ligesom er i gang, den som minder os om, at det måske ikke er altså frihed uden en form for ramme og uden en bundethed, den kan vi i virkeligheden ikke leve under, for vi sejler også under den frihed. Du arbejder meget med det, Karen, og I prøver jo også at tage nogle initiativer i forhold til familiepolitikken. Men hvis du ser på familien i Europa og den krise, som jeg har beskrevet, jeg vælger så at kalde det en krise, men hvorfor tror du, at mange europæere ikke får børn? Jeg er faktisk meget enig med din udlægning.
Jamen, vi lever i et markedssamfund. Og hvad skal man sige, markedsgørelsen af det private og personlige liv virker faktisk også som et pres. Det virker også som en frigørelse, en frisætning, men også som et pres om, at vi skal forbruge rigtig meget for at realisere os selv. Og der bliver børnene jo mange steder en hemsko. Og især i de sydeuropæiske lande, der er der jo ikke særlig gode offentlige pasningsmuligheder. I de nordeuropæiske lande er det så lidt anderledes, hvis man skal generalisere. Især i Skandinavien, der er der gode pasningsmuligheder. Men der er der så gengæld et andet pres, som går på, at du er kun noget, hvis du er på arbejdsmarkedet. Mm. Det vil sige, alle de kvinder, som faktisk, og mænd, mødre og fædre, som faktisk lægger en meget stor værdi ind i familielivet, de kan faktisk godt føle sig temmelig diskrimineret. Kan du genkende det, Marie, at man har sin identitet på arbejdsmarkedet, og det presser kvinder til at på en måde skulle vælge mellem karriere og børn? Er det en del af problemet også? Ja, helt sikkert. Og så lever man med den evige dårlige samvittighed, fordi der er meget ringe mulighed for, at man kan varetage et arbejde, og så samtidig også... Altså, der er en ringe mulighed for, at arbejdsmarkedet skrues sådan sammen, at det er svært at varetage et arbejde, og samtidig også udfylde den rolle, som man i virkeligheden gerne ville som mor, og det rum, man gerne ville skabe som familie. Altså, man kunne godt ønske, at der kom nogle ordninger, der gjorde det muligt, at man kunne, arbejde mindre og tage sig af sine børn, samtidig at der var en eller anden form, der er flexordninger på alle mulige andre områder. Der er bare ikke i forhold til vores familieliv. Mm. Og vi skulle heller ikke bilde os selv ind, at børnene tager skade af at komme i institution, for det gør de ikke. Og dengang, da kvinderne gik hjemme, der gik de jo ikke og lagde puslespil med børnene. De havde et arbejde, fuldtidsarbejde i deres hjem, og børnene var med i familiens liv. Og mange af dem gik også for ud og koldt vand i løbet af dagen, men der var også børn, nabobørn i gården eller på landet, som de kunne lege med. Så de var ikke sammen med deres forældre altid. Men det er også sådan et ekstra pres, tror jeg, vi nogle gange får lagt ned over os, at jamen, i gamle dage var man bare sammen med sine børn. Det var man ikke kun. Det var man ikke kun. Men børnene var sammen med andre børn. Ja. Og i dag er børn sammen, udelukkende sammen med jævnaldrende børn. Mm. Hvor man tidligere netop i gården eller i byen havde et samspil med børn i andre aldersgrupper. Yeah. Og den udvidede familie, det vil sige fætre, kusiner osv. Så der var noget læring og noget tryghed, som gik på tværs både af generationer, men også af forskellige aldersgrupper af børn. I dag lærer børn ikke ret meget af børn i andre aldersgrupper. De er sammen med børn på deres egen alder, og så har de en ret flygtig kontakt med voksne i virkeligheden, har det jo vist sig. Og det er et problem. Det er et problem, når vores ellers super gode institutioner har været super gode i hvert fald, bliver så skrabet, som de er i dag, fordi der nærmer vi os faktisk noget, som ikke er sundt. Især for de mindste børn. Der er heller ikke nok voksenstyring i institutionerne, eller måske har der også været for meget? Der er ikke nok voksen nærvær. Nej, altså, nærvær. Vi har jo set her under corona, hvor godt børnene trivedes med, at der var lidt færre børn i børnehaverne og vuggestuerne, og at grupperne af børn var lidt mindre, og at der var lidt flere voksne. Altså, der var faktisk nogle gode normeringer under coronanedlukningen. Og at de voksne, der var de samme voksne, og ikke bare sådan en udskiftning af voksne hele tiden. Ja. Og man kunne se, hvordan børnene de blomstrede op. Så vi kan gøre det meget, meget bedre. Ja. Vi har i Danmark og i Skandinavien nogle rigtig gode forhold på en masse områder, men vi forsømmer at tænke på, at børn faktisk har brug for at være meget mere sammen med deres voksne. Der er ikke nogen børn, der har godt af at blive passet 6, 8, 9 timer hver dag uden for hjemmet. Ja. Og slet ikke de helt små børn. Er familiens krise i Europa også en krise for civilsamfundet? Altså, du talte om et markedssamfund. Altså, staten fylder meget, markedet fylder meget, men civilsamfundet er ligesom trængt i baggrunden i Europa måske. Og hvis man for eksempel vælger at gå hjemme, så går man også helt alene. Der er ikke nogen andre derhjemme på vejen. Der er ikke de rammer, som der var før. Så der er kun et valg, en mulighed, og det er institutionaliseringen af børnene. Man kan i hvert fald hurtigt komme til at føle sig alene, hvis man vælger at gå hjemme som mor.
eller som mand for den sags skyld, ikke? Som far kan også vælge at gå hjemme. Så det er da fuldstændig rigtigt, at civilsamfundet er trængt i baggrund, og det kan man også se på ældreområdet for den sags skyld. Det gælder sådan set hele familieområdet, at vi har også udliciteret rigtig meget til samfundet. Altså det omsorg og den pligt, vi også har som familie over for hinanden, det har vi udliciteret rigtig meget til at være en del af det offentlige. Men vi kan sige, at altså her under coronakrisen, der er det også vist sig på mange måder, at vi alligevel, hvor meget vi i virkeligheden har brug for hinanden i civilsamfundet, for at det kan hænge sammen. Tænker du også, Marie, som præst, er det også et udtryk for en åndelig krise, at familien er i krise? At det, vi vægter, det er så materialistisk, og det nære, det som vi traditionelt har ment, var meningsfuldt, er på en måde er forsvundet ud af vores kultur? Eller... Ja, så vi måske ikke engang, jeg ved ikke, om jeg vil sige, at vi vægter det materialistiske. Vi vægter os selv rigtig højt. Og det vi gerne vil, og det vi gerne vil lykkes med, det vi gerne vil realisere os selv med. Og dertil kommer selvfølgelig også en hel masse materialistiske ting. Ja, vi har et meget stort behov for mange ting. Men det er da en åndelig krise på den måde, at det der er vores tilhørsforhold og vores ophav, for eksempel også børnene, altså den vigtigste dannelse af et barn, finder sted i hjemmet. Det må aldrig være i en institution eller i en skole, den vigtigste opdragelse. Det er i hjemmet, fordi det er opdragelsen i og med kærlighed, men det er også med værdier. Og der er vi også udliciteret de ting til, jamen det må skolerne sørge med at tage sig af. Det må institutionerne sørge med at tage sig af. Ikke? Og det er jo fordi, at vi lever i et velfærdssystem, hvor man har haft meget fokus på fordelingspolitik og social lighed. Mm. Og det giver mening et langt stykke hen ad vejen. Altså hvis man læser Rik Bjerregaards erindringer fra 70'erne, så kan man jo se, hold da op, hvor er det godt, vi har fået den her velstandsstigning og fået nogle meget bedre vilkår for arbejderklassens børn. Mm. Men sådan som det er i dag, der kan man sige, der er nogle hjem, hvor børn faktisk ikke har godt af at være. Og de børn har bedre af at komme i institution. Men det er jo et lille bitte mindretal. Langt de fleste børn vil have rigtig godt af, hvis deres forældre havde mere tid og overskud til dem. Og jeg tænker jo for eksempel, det tænkte jeg på vejen herhen i dag, at mit aller vigtigste bud til de danske politikere, det vil i virkeligheden være, giv forældre til børn under 3 år 2 timers kortere arbejdsdag hver dag. Både far og mor. Fordi det vil give det luft i systemet, der gjorde, at og det vil ikke være et stort problem på arbejdspladser, at småbørnsforældre de mødte ind en time senere eller gik en time tidligere hver dag. Det vil lige præcis give den luft, der gør, at vi ikke hele tiden skal høre på grædende børn, hvis jeg nu skal sådan sige det lidt firkantet, når børn bliver afleveret om morgenen og hentet om eftermiddagen. Så måske en omfordeling også til familierne og dem, der vælger at sætte børn i verden. Altså de helt almindelige familier med helt almindelige velfungerende forældre, som tager sig godt af deres børn, de skal selvfølgelig være mere sammen med deres børn. Det, som vi jo selvfølgelig også skal diskutere, det er det europæiske perspektiv og hvad man kan gøre i Europa og fra EU's side. Et af de steder, hvor man virkelig arbejder på at gøre noget ved det, og især det faldende fødselstal, det er i Østeuropa, hvor at man står over for drastiske befolkningsforandringer på grund af de meget lave fødselstal gennem årtier. Og eksempelvis i Ungarn, der har den ungarske premierminister Viktor Orbán foreslået, at den ungarske stat skal gøre fertilitetsklinikkerne gratis for alle, og at kvinder skal skattefritages resten af livet, hvis de får 4 børn, og han overvejer endda at sænke det til 3 børn. Hvis du har fået 4 børn, måske snart 3, så skal du aldrig betale skat igen som kvinde. Det vil sige, det er jo en måde at overføre penge til familien på, så frem selvfølgelig, at man har en indtægt. Er det sådan nogle initiativer, man skulle gøre brug af i Europa? Hvad tænker I? Altså det er jo sådan små totalitære styres måde at regulere et samfund på helt ned i samfundets allermindste enhed. Og det synes jeg, at det løber koldt ved ryggen på mig, for hvad bliver det næste, man går ind og regulerer? Jeg tror ikke, at politikerne kan få os til at få flere børn, eller få os til at få børn tidligere. Jeg tror simpelthen, det er en kulturændring, eller det er også en, hvis man siger, det er også en besindelse på, hvad er det egentlig, vi vil med vores liv. Og der tror jeg faktisk lige så stille, at det allerede er noget på vej. Jeg tror allerede, at folk er
ved at finde ud af, at det bliver ikke nemmere at få børn, jo længere man venter. Og måske er der også, der er lige så stille også en besindelse på, ligesom der både er en længsel efter vores kulturelle rødder, vores eksistentielle rødder, al den rodløshed, som de lave fødselstal, og også det, vi meget sent for børn, også et udtryk for, altså alt det, vi ligesom skal ud og ordne, og ud og snuse til, og ud og erfare, inden vi får børn. Og i virkeligheden også en søgen efter, hvad er det, vi vil, og hvem er det, vi er. Og hvem er det, vi vil have børn med i øvrigt. Jeg tror, at ligesom vi på alle mulige andre måder ligesom er ved at søge tilbage, og ligesom finde det der sted, hvor vi på en eller anden måde finder ro i vores sjæl, i hvert fald søger efter at få det, der tror jeg også, at familien og det stigende, eller faldende stigende børnetal, kan blive en del ligesom af den bevægelse, at vi bevæger os, ligesom folk flytter ud af byerne for at finde ro og for at finde nærvær og for at finde tid med familien. Jeg tror, at der er lige så stille, det er en åndelig bevægelse, det er simpelthen ikke noget, man fra politisk hånd kan gå ind og styre, og heller ikke skal. Karen, i EU, der arbejder man meget med det, de kalder Work-Life Balance-initiativet, som involverer en lang række lovgivningsinitiativer og også årene frem. Og det handler især om at forbedre vilkårene for almindelige europæere på arbejdsmarkedet og også familierne. Kunne det være vejen at gå, at EU tager den type initiativer, for eksempel at prøve på europæisk niveau at give ret til deltid for alle europæiske arbejdstager? Altså nu er det sociale område, som det her vel falder ind under, jo noget, der virkelig er uenighed om, hvorvidt EU skal blande sig i. Det er det, ja. Og arbejdsmarkedsområdet. Og jeg kan godt se både fordele og ulemper. Mm. Altså i en række europæiske lande, der vil det være en fordel, at EU går ind og blander sig, fordi standarden er så lav. Mm. I vores del af EU, hvor vi er lidt foran på nogle områder i hvert fald, der er det ikke sikkert, at det vil være en fordel, at EU går ind og sætter nogle standarder, som i nogle tilfælde vil være dårligere end dem, vi allerede har. Men jeg synes, at det er positivt, at EU har fokus på work-life balance, fordi de er godt klar over magthaverne i EU, at der er et skred på vej, som også du er inde på, at europæerne er begyndt at slå sig i tøjet. Altså, vi vil ikke længere ud af den vej, der hedder større produktivitet. Mere og mere rovdrift på vores mentale, psykiske ressourcer. Vi kan jo se, hvordan de samme stresssymptomer og de samme mistrivselssymptomer hos børn og unge osv., de breder sig ikke kun her i Danmark, men over hele den vestlige verden. Ja. Nu siger du jo, Marie, du tror ikke på, at politikerne kan løse det. Men rammerne betyder vel trods alt noget, for vi talte tidligere om det her valg, især kvinder står overfor mellem karriere og børn. Ja. Skal man ikke på en eller anden måde prøve at gøre noget for at mindske omkostningerne ved at vælge det ene eller det andet? Jo. Og prøve at skabe en bedre balance mellem de to, så man både kan have en karriere og have børn? Jo. Altså jeg er meget enig i det, Karen siger, at der burde være en deltidsmulighed, som man faktisk har lettere ved at få familieliv og arbejdsliv til at hænge sammen. Ja. Og er man væk fra 8-4 hver dag, så er det meget, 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 meget lille tidsrum, der er tilbage til det her familie, hvor alle de andre praktiske gøremål, de også skal gøres. Altså, nu er jeg selv præst og har en flydende arbejdstid, så på den måde er det, og det er meget privilegeret, men det er der ikke ret mange mennesker, der har. Det synes jeg også, vi skylder. Det skylder staten også, fordi staten gør så meget, synes jeg, godt for os på alle mulige andre måder, men det skylder staten faktisk. Familierne skylder børn, og skylder staten børnene. Altså det, som hvis jeg må det, som jeg synes, man har misset lidt i den socialdemokratiske velfærdsstat, det er, at man har misset, at velfærd, det er altså ikke kun det, vi får over skattebilletten. Mm. Det er altså også det, vi giver til hinanden. Mm. Og det er jo der, civilsamfundet kommer ind i billedet. Og familien som en del af civilsamfundet. Og velfærd, altså når vi møder mennesker senere i livet, som har det rigtig svært, har rigtig ondt i livet, har en usikker tilknytning til arbejdsmarkedet, har mange fysiske og psykiske sygdomme osv., så kan vi næsten altid
kigge på deres start i livet. Mm. Hvordan var den? Mm. Var den tryg? Mm. Havde mor og far en psykisk sygdom eller misbrug? Blev de slået? Var der mangel på omsorg? Og så videre, og så videre. Det er der, de fleste problemer starter. Så det er vanvittigt dyrt for et velfærdssamfund ikke at have fokus på menneskers start i livet. Så derfor er det rigtig, rigtig dumt, også set ud fra en, hvad skal man sige, kongelig dansk socialdemokratisk tænkning, er det rigtig, rigtig dumt ikke at have mere fokus på det område. Og så taler man meget om de første 1000 dage og tidlig indsats, taler man meget om i øjeblikket, de første 3 år i et barns liv. Og så har man fokus på institutionerne og hvordan de skal være bedre. Og det er også fint, men man glemmer, at den vigtigste tidlige indsats, den handler om, hvordan er mors og fars og den nære families muligheder for at give barnet omsorg. Mm. Hvordan kunne Europa, EU, de europæiske nationer, gøre noget for at forbedre rammerne? Hvad kunne vi konkret gøre for at gøre valget nemmere og mindske, kan man sige, dilemmaet mellem børn og karriere? Jamen, det er et meget svært spørgsmål, fordi det, altså, jeg tror, at den gode løsning, det er, at man får mulighed for at have mere tid hjemme, selvom man er på arbejdsmarkedet. Men ligesom for at underbygge det, Karen siger, så tror jeg, at det her i virkeligheden er udtryk for, at velfærdssamfundet i hele sin oprindelse og hele sin tænkning har et meget afkortet syn på, hvad et menneske er. Altså, at et menneske også er ikke bare et behovsvæsen, der har brug for at få lægehjælp, men man har brug for det, man har brug for, al den form for fysiske omsorg, man har brug for at kunne anbringe sit barn et sted, så man kan gå på arbejde, man har brug for at få SU, man har brug for at kunne få bistandshjælp, hvis det er der, man er. Altså, man har brug for alle de her sådan rammer, der kan få ens liv til at fungere og fungere godt, men mennesket har også et åndeligt, et socialt behov og behov for at være der, hvor man hører til. Og det er på mange måder, altså ikke kun i forhold til børneområdet, men i det hele taget er det virkeligheden velfærdssamfundets brist. Ja. Og man kan jo godt forstå, hvordan det er opstået, fordi hvis vi skruer tiden 50-60 år tilbage, så er det nogle kolossalt store sociale forskel, der er problemet, og en masse ressourcespild, fordi dygtige, begavede unge mennesker og kvinder ikke får de muligheder, de skal have. Og det har været rigtig fint at skabe den større lighed, også al den regulering, der har skabt den større lighed. Men nu er ligheden bare ved at skride igen, fordi der er faktisk på en masse områder ikke reelt valgfrihed. Vi har vi har ikke valgfrihed i Danmark i forhold til, om vi vil gå på arbejde eller lade være. Så vi skal i virkeligheden have valgfriheden tilbage og give mennesker nogle bedre muligheder for ikke at arbejde så meget. Og på samme måde skal vi i Sydeuropa, hvor man ikke har den høje beskæftigelsesfrekvens for kvinder, som vi har i vores del af Europa, der skal man omvendt give dem nogle bedre offentlige dagtilbud af høj kvalitet. Så man kan sige, det er forskellige indsatser, der skal til. Dernede der skal man have reelle valgmuligheder ved at give nogle ordentlige offentlige dagtilbud af høj kvalitet. Hos os i den nordlige del af Europa, der skal vi have reelle valgmuligheder for at fravælge dagtilbud. Ja. Og give civilsamfundet og familien noget mere fællesskab, fordi i vores del af Europa er vi gået meget langt ud af den vej, der hedder individualisering og frisættelse fra fællesskaber. Det er jo det. Og hverken Sydeuropa eller Nordeuropa får nok børn i forhold til at reproducere os, som man kalder det, at bevare folketallet. Og derfor har EU også nu fået en kommissær for demografi, netop fordi det bliver en meget akut krise i det århundrede, vi nu er i, og også på længere sigt faktisk, fordi det jo trækker lange, lange spor, når man ikke får mange børn. Hvis vi nu skulle bare være lidt mere konkrete, kunne man også skattemæssigt gå ind og for eksempel give større fradrag til kvinder, der vælger at få børn, så man på den måde kunne reducere sin tid på arbejdsmarkedet, uden at gå ned i indkomst? Altså, et er at have ret til deltid, men hvis du ikke har nogen penge med, så koster det. Men simpelthen gå ind fra statens side og på den måde hjælpe familierne. Det kunne være kvinderne eller familien som helhed, der fik sådan et fradrag. Hvad tænker I? Kunne det være en løsning? Ja, jeg synes altid, det er meget problematisk, når man begynder at nøse befolkningen i den ene eller den anden retning. Men vi får jo børne penge, kan man sige. Ja, det gør vi, men dem kan man hverken leve eller dø af. Altså, det er jo aldrig slået i forhold til et barn. Men
Altså, jeg tror helt klart, at den vigtigste faktor for at, og ligesom at hjælpe familielivet på ret køl igen, det er simpelthen at give bedre muligheder for, at man kan arbejde mindre. Og det, og det er jo helt rigtigt, at det er jo ikke alle, der har råd til det. Nej. Og vi skal hele tiden huske på, os der sidder her, vi er sådan relativt privilegerede. Mm. Og det er ikke alle, der kan tåle at gå ned i arbejdstid. De kan simpelthen ikke få det til at løbe rundt. Så jeg mener jo, at de penge, man i dag smører ud på sådan et meget stort stykke rugbrød, meget tyndt lag, de der børnefamilieydelse, de bør målrettet gå til dem, der er lavest lønnet. Mm. Fordi ellers har de ikke mulighed for at gå ned i arbejdstid. Nej. Hvad vil være jeres bedste råd til den kommissær, der sidder med ansvaret for demografi? Skab bedre muligheder for at gå ned i arbejdstid. Bedre muligheder for deltid, som i Holland eksempelvis. Ja. Det skulle være en europæisk model, ikke nødvendigvis implementeret fra EU's side. Altså, men problemet med Holland er, at de har ikke nogen ordentlige pasningstilbud. Men de har en meget rig deltidskultur, hvor både far og mor går ned i tid. Men kig for eksempel på Finland, hvor de har nogle fleksible orlovsmuligheder efter barslen, som gør, at både mor og far kan flekse de første 3 år, efter barnet er født. Og det vil sige, at der reelt ikke er brug for vuggestuer i Finland. Men når de så kommer i børnehave, så har de jo lært en hel masse ting hjemmefra, og de er jo vanvittigt dygtige i skolen i Finland, fordi de lærer rigtig meget derhjemme. Så kig på Finland. Fleksibel og delt barsel mellem far og mor. Fleksible orlovsordninger, så vuggestuen faktisk bliver overflødig. Hvad vil være dit bedste råd, Marie? Jamen, jeg er meget enig i det, Karen siger, men jeg tænker også, at i det øjeblik, at vi har et meget højt skattetryk. Det er også en af grundene til, at familierne beholder meget få af deres hårdt tjente penge selv. I det øjeblik, at vi har flere penge imellem hænderne, jamen, så er der også mulighed for at arbejde mindre, uanset om der kommer fleksordninger eller der ikke gør. Men at man er så meget væk fra hjemmet, og alligevel får så relativt få penge ud af det, også hvis man i virkeligheden får en høj løn. Det er vi skal ikke lave et skattefradrag, vi skal sænke skatterne. Det synes jeg. Ja. Hvad med dem, der aldrig får børn? De, kan man sige, lever jo på andres hårde arbejde, fordi samfundet ville jo bryde sammen, hvis vi ikke fik nogen børn. Mm. Er det ikke rimeligt, at de så også bidrager til familierne gennem for eksempel overførsler, skattefradrag og alt mulige initiativer, der kunne hjælpe familierne? Altså familierne bliver jo hjulpet altså igen på alle mulige andre måder. Altså på den måde, altså som velfærdsstat, der bidrager vi jo hele tiden til hinanden igennem skattebilletten. Og jeg synes den vigtigste det må være, at vi får altså faktisk et lavere skattetryk, så vi får flere af vores penge selv. Ja, og det kan man kan jo gøre det. Man kan jo gøre det på mange måder. Man kan jo ikke både skabe en masse god velfærd for børn og familie og så samtidig sætte skatten ned, men man kan målrette skatten. Altså, man kan målrette vores velfærdsydelser sådan, så at dem, der i forvejen har meget, ikke behøver at få endnu mere. Og den store, brede middelklasse, som i forvejen har så meget, behøver måske ikke at få gavn af de velfærdsydelser, som egentlig burde være målrettet de dårligt stillede. Inden programmet her, der bad jeg om at få nogle inputs fra jer til, at vi laver den her tese, som vi gør i hvert program afslutningsvis. Og så har jeg forfattet en syntese af jeres bidrag, og den vil jeg læse op nu for seerne, så de kan tage noget med videre her fra programmet. Ordet familie kommer af det latinske familia. Siden antikken har det været den europæiske betegnelse for samfundets grundlæggende institution og mindste enhed. Og i århundreder har familien været fundamentet under Europa. Siden den europæiske kulturrevolution i 60'erne har familien imidlertid været i krise. Færre bliver gift, flere bliver skilt, og mange forbliver alene hele livet. En social krise, som også har medført en eksistentiel befolkningskrise på grund af de lave europæiske fødselstal. I det 21. århundrede må europæerne derfor genopdage og genopfinde familien. De europæiske familier skal have bedre rammer, så kvinder ikke i samme grad skal vælge mellem arbejde og børn. For et samfund, der ikke giver livet videre, er med tiden dømt til undergang. Og det må aldrig blive vores skæbne i Europa. Og med de ord vil jeg sige tak, fordi I ville være med, Karen Lumholt og Marie Høgh. Og også tak til jer derude, der fulgte med. Husk, at vi snart er tilbage på kanalen med en ny vision for Europa.
Programmet præsenteres i samarbejde med Europa-nævnet.